Ej, super, siger du. Til Lykke. og sikke overraskelse. Det er fra Bo Bruseldeleren til dig, Jette. Jeg hedder ikke Jette, jeg hedder Lotte. Vi har lavet en helt stor overraskelse til Jette. Nej, og de der små fine byer og det hele. Ej. Nej, hvor sødt for jer. Altså, jeg har nede sammen med min storesøster. Jeg bor i Helsingør, og det er hendes bil, og det er afsted med synd for jer. Ja, jamen, det er okay. Nej, det synes jeg virkelig synd for jer. Kan vi så låne bilen? Jamen, det kan jeg jo ikke sige. Nej, det er selvfølgelig klart. Men jeg kan gå ind og spørge Ja, okay, ja, god idé. Okay, godt. Okay. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells. Kan du ikke lige se det? Der har været en hel masse op på den bil og nogle dyr og sådan noget foran. Her? Ja, På den bil? ja. Nej, det har jeg ikke. Har der heller ikke stået nogen med nogle rensdyr eller sådan nogle små, ikke rensdyr, men sådan nogle små. Nej, Undskyld, men altså, det gør jeg slet ikke spor. sindssyg altså i mellemtiden. Fordi, det var da mærkeligt. Merry Christmas.